Velkommen til den her video. I dag skal vi smage på nogle ret random klamme ting. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg skal lige få tingene ind på bordet. Det var mange ting. Ja, reglerne er rimelig simple. Vi har sådan en skål her med et par stykker papir, hvor der står de ting, der er på bordet. Vi skal bare trække en med lukkede øjne. Og det bliver, det er bare det, vi skal spise. Vi skal spise det. Altså, vi skal sluge det. Hvis man ikke sluger det, så får den anden så et point. Ja, på den måde. Hvis en selv ikke sluger det, men den anden sluger det, så får han et point, og jeg ikke får en point. Så det er bare sådan det. Så lad os komme i gang. Der er også en straf, når man taber. Så den, der taber, skal gå ned på gaden og råbe så højt de kan. Et eller andet. Bare ja, det var stramt. Jeg så får sin kasket på, og nu skal vi vise, hvad for nogle ting der er. Første ting, soja. Så er der hvidløg. Hvis I kan se det. Hvidløg. Der er chili. Så er der hvid peber, fordi vi ikke kunne finde en sort. Den hvide peber i hvert fald. Det ligner kanel, men det er kaffe. Ret meget, mega meget kaffe. Vi tager kun en ske. Nu er det kanel. Det er en kanel. Ja. Kanel. Og eddike. Så er den sidste. Det næste, du trækker bare af den her skål. Jeg lukker øjnene. Så man kan se. Lad os se, hvad det bliver. Hvidløg. Den er rent faktisk slem. Hvidløg. Ren hvidløg. Lad os bare tage den frem. Så skærer vi det. Har kommet lidt ris på bordet. Vi har dem her. Føj for helvede. Det er sådan nogle hvidløg. Vi tager ned på 3. Det lugter meget. 3, 2, 1. Vi skal slutte. Jeg kan. Jeg kan slutte. Det er slugt. Ikke prøv at spise et rent hvidløg derhjemme. Det smager virkelig dårligt. Oh my god, det er sådan brænder lidt-agtigt. Det brænder. Videre til næste ting. Vil du mig, der trækker? Jeg skal lige have lukket øjnene. Det bliver den. Hvid peber. Og det er rent. Så har vi åbnet den, og vi skal drysse lidt på her. Der går lige lidt på bordet. Og meget. Sådan, altså det kommer ikke rigtig ud. Sådan er det fint, det er fint, det er fint. Holy shit. Oh my god, det var meget det her. Det er flamt. Det er meget svært af. Ja, det er fint. Okay. Prøv at se, hvor meget vi har, mand. Det er virkelig svært at se, men vi har altså meget. Holy shit. Og vi skal sluge det. Skål. 3, 2, 1. Ja, det er med mig. Ja. Føj! Det var slemt. Det var slemmere end hvidløg. Jeg smagte lort. Lort. Smagte sådan lort. Jeg troede hvidløg ville være værre. Sådan. Hvis I vil smage lort, så hvide peber. Lort. Oh my god. Jeg har bare stadig smagen i munden. Videre til næste ting. Så nu er det mig, der trækker. Det er en god en. Eller der er ikke nogen god en. Eddike. Oh my god. Hvis man får for meget eddike i sådan en salat, ikke? Og man bare sådan, så dør man inderst dem. Så har vi hældt på. Og der er low-key ret meget. Sådan. Jeg er klar for at fucking spise. 3, 2, 1. Det er ikke engang slemt.
Altså, jeg har ikke engang behov for hvad. Okay, wow, det rammer min hals hårdt nu. Det er ikke engang slemt. Altså, jeg har ikke engang behov for hvad. Oh my god. Og du har ikke mere vand tilbage. Nej, jeg bliver nødt til lige at få noget nyt vand. Videre til næste. Så er det mig, der trækker. Vi er nået til næste. Så nu går jeg. Og han har da gået ind, så det er den. Soja. Ikke sådan en der våd en igen. Vi har det her. Det er sådan... Det kan ikke rigtig vise særlig godt, men altså... Vi har det i hvert fald. Oh my god. Så... Når man putter for meget soja på nudler, så er det ikke særlig godt. 3, 2, 1. Det smager lidt af fiskesauce, og jeg hader fiskesauce. Føj, det er saltet. Wow. Det smagte sådan af fisk i et kort sekund. Er det bare mig? Nå ja, sgu det. Lidt fisk. Soja. Fiskesoja. Det der ligner soja, men faktisk bare gennemsigtigt, når man putter det på nudlerne. Det er alt for helvede. Videre til næste. Det er mig, jeg trækker. Vi har kun sådan 3 tilbage. Ja, der har vi. Her er du klar hen. Please, det er ikke det chili. Vi har nemlig chili. Du tog 2. Jeg vil lige den her væk. Og så er den her. Kaffe. Kaffe. Jeg ved ikke, om den smager dårligt, at det rent i pulver. Vi har det her, mand. Kaffe. Jeg drikker kaffe næsten hver morgen, men altså... Jeg dufter meget. Jeg kan overhovedet ikke lide kaffe, så jeg er spændt på den her. 3, 2, 1. Jeg prøver at du slugte det! Nej. Slugte du det? Ja, jeg slugte det også, men jeg er også mere vant til kaffe end dig. Den står stadig lige 0-0. Eller, ja. Så det er mig, der trækker. Så der er kun 2 tilbage. Hvad bliver det? Kanel. Kanel? Vi har det her. Her. Kanel. Nu tager vi. Jeg tager bare lidt, fordi altså, jeg hader kanel. Hader. Se. Det er så tørt. Kanel op. Jeg tror, jeg kommer til at sluge det. Tror jeg ikke. Oh my god. Jeg slugte det. Wow, vi ser rødt op her, mand. Vandet, det ser lidt køst ud. Ej, jeg får sådan noget der. Ja. Vi skal lige have noget nyt vand og... Så, vi ved jo godt, hvad det er. Jeg vil lige trække den. Det er chili. Det er den sidste. Den bliver ret slem. Jeg ved ikke, om den er stærk, men altså... Det er jo chili. Det er stærkt. Det er godt. Ja. Den må jo være lidt stærk. Det er ikke sådan vanvittigt meget, fordi... Det var... Jeg har chiliet. Rimelig meget. Altså, det er ligesom bare en chili-chat. Og lige taget skraldespanden her under bordet. 3, 2, 1. Oh my god, det er stærkt. Hvorfor er det så stærkt? Jeg vidste ikke, det ville være så stærkt. Det næste fik 2 point. Jeg fik 1 point. Det vil sige, at det næste hold er tabt. Okay, nu straffen.
Det var, vi skulle... en af os skulle gå ned på gaden og råbe. Så højt vi kan. Så det er næste år. Så lad os gøre det. Er vi på vej ned ad trapperne? Sige. Jeg skal råbe midt ude for fucking gade. Ja. Så er det tid. Tak fordi I så med i den her video. Jeg føler mig rigtig dum lige nu. Men altså, husk at like og subscribe til vores kanal og se den næste video. Det er fedt. Det er godt. Det er godt. Vi ses. Gør det. Vi ses.